Dobby har nu masker. Og så bliver de andre farver. Okay, vi ser, hvad Der var også en koppe. meget nice. Så skal du vælge et tal fra 1 til 4. Ja. Så skal du hælde chili water op i din kop. Der er nogen, der skulle sige det. Der er nogen, der skal have dem. Det er rigtigt. Hufflepuff! Nej. Jeg føler, det passer ret godt indtil videre. Jeg føler, jeg får de her Hufflepuff på den der test, og det er Okay, et tal fra 1 til 3. Så skal du hælde chili water op i din kop. Hvad har du fået, du var... Har du ikke lavet til at teste? Gryffindor! What the fuck? Ej, det er fucking sejt. Det er faktisk virkelig sejt. Det er sejt. Tal fra 1 til 2. Hvordan fungerer det her? 1 til 2? Ja, 1 Nå. til 2. 1. Nå, okay, der er noget nede. Okay, det er det, der er tricket. Nej, fuck. Ravenclaw! Ravenclaw. Lucius Malfoy. Nej, jeg er ikke så kæmpe. What the hell? Er det dig, Emma? Oh, du cute. Jeg er med for det. Det er der, der. Ja, det er mig. Ja, det gør det. Velkommen til Harry Potter Theme Night. Vi er alle sammen blevet sorteret. Der er 2 i hvert fald, undtagen Ravenclaw med Lucius Malfoy. Og nu skal vi til at have forret, som består af Harrys lyn og rød med Hermione bliver sendt. Nej, der er lige... Og flotte flasker vin. Ja. Dragon Blood. Unicorn Tears. Ja, og før I begynder at spise, så er der også en vigtig elixir. Det gør lige, vi byder jer på. Det er sådan en true seal. Fuck. Hvad tror du kommer til at sige, når du får True Serum? Jeg tror, jeg kommer til at sige noget meget slemt om, at jeg måske har snydt til eksamen på universitetet. Nej. Mener du det? Nej. Hvad tror I kommer til at sige, når I har fået True Serum? Jeg har ingen hende. Løgn. Meget risikabelt for Dobby at drikke sandhedsserum, for Dobby skal hjem med sine 2 mestre i aften, og de bliver ikke glade for, hvad Dobby har at sige. Det var lige til at Hvor har du fået en tryllestav fra? Nej, den bliver... Anders. Diagonalstræde. Og Lucius, hvad har I din? Vi har i Det er tryllestaven. noget med drage. Okay, jeg har lige puttet mine fingre. Pis. Den er også skøren lige lidt fedt. Det er så, min har bark. Det er sandhedselixir eller sådan. Men jeg har fået... Hvad er det, man gør først? Sand først. Ja, hvad er det? Det kan jeg ikke huske. Sandhedsserum. Surt. Okay. Nej, True Serum. Skål. Men er det ikke sand først? Now tell the truth. Jeg havde nok ikke gjort det sådan, men... Først er det hans æbler, han har frosset ned fra efteråret. Så er det hans grønkål, som han har pillet af de der, man hiver op, hedder de. Dem, der sker. Mandrake-blade. Og så... 10 point til Hufflepuffs. Der er nogle regler, som ingen ved endnu. Men dem skal I sådan finde ud af i løbet af aftenen, hvis I gør det. Indtil videre så er scoren, at Hufflepuff er langt foran. Der er 10 point til Ravenclaw, fordi at han mangler hans... 10 point minus. Nej, 10 ekstra, fordi at det er on for alles. Ja, tak. Ja. Hvorfor fører I så meget over os nu? Jamen, det er fordi, vi har gjort de hemmelige ting, som hun sagde, vi skulle gøre. Er det fordi, du har klædt dig ud? Det her, det er Mollys lasagne. Grøntsagslasagne med bønner og svampe og gulerod og aubergine, løg, rødvin, masser af rødvin, så den er koget rigtig lang tid, fordi jeg kom til at putte for meget af dragens blod i. Sandhedsserum og Mollys lasagne. Hvem er det, Molly er? Har hun sendt den op? Du har set de første 5 film i hvert fald. Nej, Okay. det var en smøg film. Vi så det film i opholdsstuen af Adam, hvor han sad og så, når han havde spoilet det hele. Sandhed. Ja.
Jeg hedder Dobby, og det her det er mig efter 2 glas sandhedsserum. Hej, jeg er Lærkeldor, og det her er mig efter 2 shots og 1 Gini-serum. Jeg er professor Trelawney, børn. Det her, det er mig efter 2 sandhedsserum. Mit navn er Luna Lovegood, og jeg har lige fået 2 shots. Nej, sandhedsserum shots. Og jeg har fået et glas vin, og jeg har fået en velkomstdrink lignende den her. Go Ravenclaw! Jeg hedder Gemma Malfoy. Jeg har kun fået 2 sandhedsserum. Lucius. Hold telefonen ordentligt, Dobby. Klamme kræ. Det er det mig efter 2 sandhedsserum. Synlighedskaffe. Nej, hvor Må jeg lærke den over herinde med sin usynlighedskappe? Kan I se mig? Kan I se mig? Tag kappen af, Lærkendor. Tag kappen af. Jeg har 10 minutter til enten at hælde ny drink op og drikke den, eller drikke det, jeg har i glasset af nu. Og så bagefter, så skal vi ud i gården og spille Quidditch. Så juhu! Og vil I have et lille sandhedsserum før, måske til at gøre brød på det? Where's my glasses? Så er jeg klar under bordet. Kan det ikke være en TikTok? Der er intet, der holder på glasset. Witchcraft. Accio. Glass. Akio, professor Trelawney. Lyskjoppen. Hvad fuck? Hvordan kan man ikke der ansætte her? Akio, professor Trelawney. Og Akio, Dobbys drink. Vi alle sammen være blondiner. Åh nej, så den lige så jealous. Åh nej! Virgin. Dragon Tears. Der er ikke så meget. Der er ikke så meget tilbage. Det bliver lige små shots her. Ej. Jeg blev stoppet på altså. Ej, det er småligt. Man er ikke også tømt på den? Dobbys DJ-sæt kører hver lørdag. I bøgerne, så okay. Ikke din ene. Okay, nej. Dobby har svært ved at have høretelefonerne på, fordi Dobbys ører sidder på siden af hovedet. Nu skal vi ud og spille Quidditch. It's Quidditch time. Yeah! Så der er blodglas. Det vil sige, at nemlig som, så skal alle løbe ind i cirklen. Og den, som kommer til sidst, har vundet. Nej, Og det er dem, der ikke har staven. det er dem, som ikke har staven. Så der er det gule lyn, det er dem med staven. Dem, som ikke har staven, skal løbe ind, hvis det er blodglas. Okay. Men vi kan bare lige starte sådan. Skyd hurtigt efter. Hey! Så det er rigtigt. Vi skal dreje rundt først. Ja. Amen. Yes. Skynd dig! Ja! Så skal jeg ikke gøre det. Du er færdig, Sammy. Så Sammy, det der. Slytherin. Nej! Ja, kom så. Det er Gyldenlyn! Men det er også noget, fordi Tobi har langt foran. Blodgel! Det er Gyldenlyn! Nu! Hvor fanden var min klipklap hen? Minus Ravenclaw. Nej. Det er Gyldenlyn!
It's me, Harry Potter and Professor Trelawney. Hun har drukket for meget Truth Serum. Nogle crunk. Nu er vi færdige med Quidditch. Og Maja, hun er kommet, og hun er blevet Ravenclaw. Lad os sige, hvad det stiger. Eller med. Jeg er fucking godt som Malfoy. Altså, det er jo bare Det her, det er sådan... Men det var ikke din shit. Okay, det er monsterbogen. Og en disclaimer er, at jeg tabte den, fordi jeg brændte mig. okay. Jeg snakkede for monster på. Så I må, altså lige... Jeg har brugt meget tid på den, mens jeg tog den her. Altså, der vil lige tage op bare. Er det en boks, eller har du selv lavet den? Viagra! Peniaga! Bulbus penis. Okay. Nej. Bulbus penis destructor. Vi er på vej videre nu. Her er Smuk Sefa. Jeg har fuld oppakning backpack på. Her er alle mennesker i gangen. Og her kommer Emma Katarina. Hun har skiftet navn, og her er alle. Vi skal arbejde, og skal være i Jylland. Ej, creep. Det er det der creep. Au! Det er godt. Det er til content store. Så er der... Vi lytter til, at Emma har en rigtig eksamen næste semester, som hun allerede har sus på nu, selvom hun er sommerferie og sidder med en kold øl. Og der er varmt øl for, men Emma har sus på allerede. Nej, jeg frygter for en. Emma så hun vil det til sig. Du må se. Ej, jeg har min afmålskrevet på bog. Værtskab vil jeg nok give 5 ud af 5, fordi jeg har lagt mærke til, at Sara, hun i løbet af aftenen har løbet rundt, uden at nogen andre har været med, og sådan skiftet rundt på ting. Hun har taget tallerkener ud, hun har brændt nye ting ind, og sådan noget der. Gjort det meget seamlessly på en eller anden måde, ikke? Gjort det uden at der er nogen, der har lagt mærke til det. Hun er sådan, det har været så været et lidt magisk hus på en eller anden måde. Vores aktivitet, den var jo meget gennemført faktisk. Det var jo croquet, tror jeg. Jeg ved ikke, hvor mange der har spillet croquet før. Der var croquet med Harry Potter twist. Der var jeg nok også, jeg blev nødt til at give det 5 ud af 5 faktisk. Forret meget lækker. Man skal også tænke på, at i dag så har det været meget varmt vejr. Så alle kom meget svedige og meget varme, og det har været rigtig varmt. Så derfor så har man brug for noget meget let. Og så derfor så føler jeg, at brød med noget olie og noget tomat og noget mozzarella, altså sådan, hvor lettere kan det blive på en eller anden måde. Sådan 5 ud af 5 også, tror jeg. Hovedret, vegetarlasagne, det var smagt virkelig godt. I forhold til varmen, det ved jeg ikke. Det smagte virkelig godt, og det ved jeg ikke. Jeg føler, at jeg skal give den 4 ud af 5, fordi jeg ikke har så mange 5 ud af 5. Jeg synes, det smagte virkelig godt, men det var ikke beef Wellington, så derfor bliver den 4 ud af 5. Desserten, dejlig kage. Jeg hørte den blev tabt på gulvet. Jeg er bange for, at jeg havde fået nogle bakterier ind, som jeg ikke skulle have haft ind. Jeg skal noget vigtigt i løbet af ugen. Måske bliver jeg syg i morgen. Smagte virkelig godt. 4 ud af 5. Hej, nu er jeg endelig på horisontal. Super veludført tema. Vi har fået at vide, hvad det var på forhånd. Vi har fået en super flot invitation. Alle var velforberedte. Aktiviteten gik ind i temaet. Der var billeder på væggene. Altså, jeg kan ikke give noget 5 ud af 5. Der var musik, der var det hele. Værtskab, der har jeg tænkt mig at stemme 5 ud af 5. Jeg synes, det var virkelig hyggeligt. Jeg synes, det var gode vibes. Jeg synes, der var nogle gode initiativer til at skabe noget god stemning blandt gæsterne. Aktiviteten med Quidditch, den synes jeg får 4 ud af 10. Nå nej, 4 ud af 5. Fordi jeg var ikke så god til at løbe, men resten var ret sjovt. Og jeg kunne godt lide de der ekstra udfordringer, der var sådan undervejs også med sådan gul lyn og det der, hvor man skulle sådan rumble fumble ind i midten og det der. Ja. Tema Harry Potter får 3 ud af 5. Og det gør den, fordi jeg ikke har set Harry Potter det hele til slut. Så derfor var det nogle ting, altså der var ikke så mange ting, hvor det var svært for mig at følge med, men sådan du ved, jeg kunne godt have tænkt mig, at jeg var lidt mere forberedt på for eksempel at kunne nogle flere formularer og sådan noget, lige være helt sådan up to date. Men god idé, jeg kunne godt lide, fordi der var så mange ting, man kunne gøre med det tema, så det synes jeg var fedt, og det var meget gennemført faktisk også. Så det skal hun også have credit for, meget gennemført. Veins. Eller forret. Forretten får 3 ud af 5, det smagte virkelig godt, og det var lækkert og simpelt.
Hovedretten får 4 ud af 5, fordi jeg synes lasagne er mega lækkert, og jeg synes det var lækkert, der var nogle forskellige ting i, og jeg synes faktisk, at salaten havde en rigtig god dressing. Desserten, den med bogen, det synes jeg var en virkelig god idé. Altså det var meget godt tænkt, og det smagte også rigtig godt. Og det var store portioner, og udførselen var sådan gået lidt galt undervejs, hørte jeg. Så derfor får den desværre kun 3 ud af 5, men jeg synes faktisk, den var meget godt fundet på. Jeg synes, værtskabet var meget godt. Jeg synes, temaet var godt. Det var meget sjovt. Du skal bare kun på værtskab. Nej, kun på værtskabet lige nu. Jeg tror, jeg vil sige 3. Temaet 4,5. Jeg synes, det var meget sjovt med Harry Potter. Det var genialt. Aktiviteten, det var Quidditch. Det var måske ikke helt top, eller? Det var sjovt alligevel. Det vil jeg også sige var en 3. Forretten. Jeg synes, lynsalaten, den smagte godt, men den havde utrolig meget potentiale i forhold til det. Hvad den var. Den manglede lidt på den front. Og brødene, der er jo bare brød, men noget en utrolig god olivenolie, som trækker den op på en 3 for mit vedkommende. Hovedretten, det synes jeg var meget godt. Lasagne var virkelig god. Salaten, den var også ret god. Det var sådan lidt sødt til at skære igennem med, og så lidt grønkål, som jeg hader grønkål faktisk. Men på trods af det, så synes jeg, det var godt, og jeg vil faktisk give den en 4,5 også. Dessert, det var bogkagen med noget is. Det var virkelig godt. Det var en meget lækker dessert. Det skulle have været meget pænt, men det var en meget sjov idé. Så jeg vil sige 4 til den. Jeg synes, værtskabet var en 4 ud af 5, fordi at Sara gav point for, at man hjalp hende. Og det trækker lidt ned, fordi så hjalp folk hende meget. Men hun var god. Hun var god. Temaet, det var en 5 ud af 5, fordi jeg elsker Harry Potter, og jeg synes, det var fucking fedt. Aktiviteten, det var en 3 ud af 5, fordi jeg synes, at hun sagde, at vi skulle spille Quidditch, og jeg synes måske ikke, der var så meget Quidditch over det, vi spillede, og jeg synes måske, at folk snød en lille smule meget. Det var dig, der fucking snød. Jeg snød ikke. Det var Samuel, der snød. Der var lidt snyd involveret, og Sara, hun var ikke rigtig involveret i spillet, så hun opdagede ikke rigtigt, at der blev snydt virkelig meget. Forretten, den vil jeg give en 3 ud af 5. Jeg synes, det var virkelig lækkert, men det var også virkelig, virkelig nemt. Fordi det var brød, hun havde købt, og så havde hun skåret nogle tomater op. Og mozzarella. Det synes jeg var lidt for nemt. Hovedretten, den vil jeg give 3 ud af 5, fordi jeg synes, hun lavede en god lasagne, men jeg tror måske, at min lasagne-standard er lidt højere. Ja, salaten var fin. Dessert, den vil jeg give... Ej, nu er jeg ond, men den vil jeg give en 2 ud af 5. Fordi at det var en boks chokoladekage, der ikke var så meget effort i, og hun havde taget den på jorden, og det føles meget som sådan et quick fix. Og der var sådan helt absurd meget sukker i den. Altså, den smagte meget bare kun af sukker, så ja, det var ikke lige noget for mig. Ellers synes jeg synes, det var en virkelig god aften. Jeg vil faktisk starte ud med at give Sara 2 10-taller. Det er 1-5. Jeg vil give Sara 2 5-taller. 5 for aktivitet, som jeg synes, det var bare virkelig, virkelig sjovt. Og den anden, det vi har lavet nogensinde før, det var udenfor. Vi skiftede ligesom scene. Det bragte noget ny energi til bordet. Så den 5'er, og det passer virkelig godt til temaet. 5'er, og så temaet er 100% en 5'er. Hvis man kunne give en 6, så ville man give en 6'er til Sara. Fordi det var sindssygt gennemført med vin, og med dekoration, og med invitation. Den 5'er. Når værtskab også. Det ved ikke, værtskab falder jo selvfølgelig ind under tema. Altså, vi gjorde meget lidt til det her agte. Jeg vil også sige værtskab 5. Forretten, den var god, smagte godt. Det var også godt med brødet. Jeg vil give Sara 3,5. Hovedret vil jeg give Sara, det var også meget lækkert. Der vil jeg give Sara 4. Og så for dessert vil jeg nok give Sara 3. Fordi det var en meget sød kage, og jeg ved godt, at hun har lavet den fra boks. Men hun har gjort så meget umage med alt muligt dekoration og så videre. Men jeg vil give Sara 3. Aktivitet 1-5, der vil jeg virkelig sige. Nu har jeg ikke været til så mange andre til middag hus, men 5. Det var sjovt. Værtskab vil jeg måske sige 3,5, hvis man kan lave halve. Jeg synes godt, der kunne have været lidt mere sårbarhed fra Saras side. Vi mangler nogle problemer, vi kan sådan snakke om og så videre. Og nogle gange også det her med, at der går lidt konkurrence i den. Altså man finder ud af, hvad der giver point og sådan noget. Det kan være sådan lidt... Ja, altså det kan give nogle konkurrencer, som ikke altid er rare at være i. Tema vil jeg sige 5. Jeg elsker Harry Potter. Elsker Harry Potter. Jeg har lige alle børnene for 4. gang, så big applause
Forretten, der vil jeg sige 5. Passede rigtig godt til den her dejlige sommeraften, og lækkert. Jeg har virkelig en stor love for tomater for tiden. Det passer perfekt. Hovedret vil jeg sige 4, og jeg trækker den ned på en 4, kun fordi, at jeg synes, at osten oven på lasagnen, der var ikke lige så meget, som jeg kunne have lyst til. Og jeg synes bare, den så lidt sjov ud, den der ost. Den var ikke sådan smeltet sammen i en stor overflade. Jeg ved ikke lige, hvilken ost der er blevet brugt der, men ellers rigtig lækker. Dessert vil jeg måske trække den ned på en 2. Sorry, Sarah. Love you. Men sådan en kage fra en pakke, synes jeg ikke er vildt lækker. Den var rigtig flot. Og den her is, som var sådan ultra processed, var også lidt sjov. Fordi vi har en meget varm aften, hvor den her is, jeg kan se, at den er ultra processed, fordi den ikke begynder at smelte hen af aftenen. Så det var også lidt sjovt at spise sådan en lidt lunken is, som stadig holdt sin form, men ikke var kold overhovedet.